Den næste øvelse hedder sumo squat. Spænd godt op i dine core. Hav fødderne let ud til siden. Spredte ben. Hold håndvægten her. Så squatter du dybt ned. Spænder i dine baller på vej op. Squat ned. Spænd op. For at være sikker på at hele tiden at komme dybt nok, kan du eventuelt tage en kasse. Eller bruge en stol. Som du hele tiden kun kort skal berøre, inden du må komme op igen. Så er du sikker på, at hver gentagelse bliver dyb nok.